Shit, nej. Kom ind i varmen. Ja, det er koldt. Har du skåret spillet PS3? Ja, jeg har en PS3. Og så også FIFA 12. Ja, jeg har så. Fedt. Ja, vi skal så. Jeg vil også lige se, at Markus er på. Der står lige her. Øj, for helvede, der er den flot. Ja. Så er det godt, at vi også kan være sådan lidt sociale at snakke med ham. Ja. Så skal jeg lige vise dig noget på internettet. Ja. Der er nemlig også internet på sådan en. Er det internet på sådan en også? Ja, så kan vi lige lave vores engelsk lektie på. Vi har engelsk for. Jeg har aldrig set sådan en før. Nej. Fanden har du smidt Hvad kan man mere? Ja. Hvad kan man mere på den? Jamen altså, du kunne lægge film ind på den og sådan nogle ting. Så du kunne se Blu-ray og sådan noget. Ja, ja. Samtidig med, at man så kan snakke med sine venner. Ja. Ja, det er fint. Så, ja. Så er lige headsetet her, så. Og så prøv at se her, Gustav. Så logger man ind her, ikke? Snart. Kommer du online. Og skal du snakke med Markus, eller hvad? Ja, skal jeg lige se, om han er på. Ja. Logger den lige ind. Så skal jeg lige vise dig. Så, nu er jeg logget ind. Og så prøv at se her. Så kender Markus også lige om lidt. Du kan gå på internettet her, internetsøgning. Så kan du gå for eksempel gå ind på Google. Sådan der, ikke? Ja. Så, se, han er inde, han er online. Men ham der... Ja, en famous. Ja. Det er Markus. Hvor kommer han fra i verden? Er han langt væk? Ja, han er simpelthen flyttet helt op til Grønland. Og det var smart. Han kan snakke med en lærer fra. Ja. Se, så er han på Google. Og så kan vi lige gå ind og lave vores engelsk lektier på, hvis vi skulle bruge internet til noget. Ja. Så den fungerer sådan set også som en computer. Ja. Oversæt. Ja, ja. Ja. Så går jeg lige ind og kalder Markus op. Ja, gør det. Han er det. Lige der. Så. Hallo Markus. Hej. Og så, kan du så på se her. Så er der video her. Så kan du så lægge en video ind og så. Og her er der så musik, hvis du har noget musik, så kan man lave en spilleliste og sådan nogle ting og overføre musik til og sådan noget. Og her er der altså fotogalleri, der kan du lave noget, der kan du lave noget, du se noget diasagtigt show eller sådan noget. Ja, det er smart. Jeg tror sgu også, jeg skal mig som PS3 der. Så det er en del af det gode ungdomsliv, tror jeg. Gustav. Det var fandme vildt. Ja. Det var godt så. Hov, hvad er det? Hænger det på døren? Har du inviteret nogen hjem, eller? Nej, jeg har sgu ikke inviteret nogen hjem. Ja? Altså, jeg snakkede godt nok om, at jeg skulle være sammen med Markus en anden dag, men jeg tror ikke, det var i dag. Det var ikke en, eller Markus. Okay, så skal han spille over Grønland. Hvad så Emil? Så. Er du Emil? Hvad er du med på at spille PS3? Ja, hvorfor ikke? Det lyder som en god idé. Ja, så der er godt, at vi jo lige være siddet på FIFA. Ja. Hvad står der? Der står ikke noget til... Nej, der står faktisk ikke noget til mig og Gustav, for vi spiller sammen på computeren. Ja. Så vi har godt sammen. Så kan vi se her. Næste kamp. Der står ikke noget til mig og Gustav. Men Kasper, jeg har faktisk også lige fået PS3. Har du? Ja, har så. Så skal jeg da lige have dig som ven, så vi kan se hende. Skal jeg også, når jeg får hende? Ja, der er der lige hurtigt som ven. Og du hedder Blame UX. Yes. Så. Er det sådan, at man kan få nye venner, eller hvad? Ja. Så kan man bare... Vi ses, Kasper. Det var fandme sjovt, det var. Jeg skal købe PS3. Vi testede det godt nok. Kasper, jeg skal nok lige acceptere mine venner, når jeg kommer hjem. Det gør det bare. Så vil de tage en kamp. Think of that dunk with the champions.
that sound? Everybody hear what's going down. Ding-a-dang-dong, we reach the top. Time and again from the penalty spot.